Og i øjeblikket er vi lige 10 meter fra flodhesten, eller hvad det hedder, en rhino, en næsehorn. Vi har lige haft en jagt inde i skoven, og nu fået den ud på stranden, så alle kan se den tydeligt. Ja, nu stopper den så. Sådan horn ned, det skal man også være klar.